Vessel, vessel, vessel. Ja, det kan du tro, jeg har. Så har du? Det var ikke så godt lige. Hallo. Hvad så? Jeg må lige skrive noget under, hvad PVC jeg spiller. Fortnite, GTA eller jeg har også Hitman 2, jeg var ekstremt dårlig til. Nogle andre spil. Jeg må lige skrive, hvis jeg skal se, om jeg har dem eller downloade dem. Jeg har også hørt til det. Og ja, så skal jeg også noget. Så I må lige se, hvad jeg skal spille. Fortnite. Ja, skal lige se. Oh.
Min flagga med ma, min blogga med ma. Till vara med ma, liv för staden med ma. Nord i fejden med ma, i baza med ma. Danmark flagga med ma, hyllen flagga med ma. Viva la revolution. Viva la revolution. Viva la revolution. Okay, vi spiller lidt Fortnite, så det virker det her. Nope. Okay, selvfølgelig. Nej. Det er sådan, jeg det kan godt høre den der. Holder mig i gang, gang, tager et bæs. Det går bang, bang op i min næs. Og min bror, man er blæst. Min bror, man er blæst. Hun er den der rød chokolukker. Det logo, den popo er ledig. Når jeg ser navn blæst på koko. Men tænker, kan lade hun ikke kedelig. Dum, dum, dum. Holder lokalet varm på den måde. Hun går dunk, dunk, dunk. Husk gønner. Nå, skal vi spille Fortnite? Skal vi herovre? Gemmer mig i mørket, men du ved, jeg er ude på lur. Jeg kan se på dig, du har klar på rusketur. 10 flasker om dagen er en vanesag. Lad os knalde i dag under et palmetræ. Kom til dig, kom til dig, kom med mig, kom med mig. Jeg har hvad du mangler, jeg bare sig til, jeg har det. Tro mig på, at vi kan klare det. Parate lige siden startet. Jeg ved ikke helt, hvad det der er. Nej, lukker lige Fortnite. Der. Fortnite. Skal den installere? Det kan jeg ikke. Tak, Mila, jeg ved, du ser med. Tak, fordi du har lige lagt op på din My Story at Live. Stjålet cola smager så bedst. Stjålet direkte fra min mor. Når man ikke har råd til andet. Jeg kan godt lide, at du sagde, at du ville... om det er... Dark, jeg kender ham ikke. Dark eller andet. Han... Åh, der kommer fucking Frozen, mand! Solid Golds. Bedste spil nogensinde. Så der kommer fucking Frozen, mand. Hvis det ikke var så dyrt, man. Fuck, jeg har købt det, ærligt. Fuck, det er... Fuck, det er fedt for dig, man. Det er fucking Frozen, man. Det er fucking Frozen, man. Mm.
om vi går op, ikke som om vi går op i. Men du kan godt se, at det er grønt, det kom i forskellige folk, du tæller top i. Nå, let's go. Ha. Vi skal lige finde ud af, hvor vi skal hoppe hen. Hvad ved du, nu er der kommet sne over det hele? Det var der ikke i går. Det er sådan kommet nu. Er det ikke lidt sent? Jeg ved det ikke. Er det ikke det? Det synes jeg, det er. Åh, vi spiller squat. Undskyld, var det ikke solid gold? Det er sgu da ikke normalt, det her. Er vi ikke enige om, at jeg tog solid gold? Så skal jeg da sgu da ikke få lille af ting, mand. For mit fucking bordel, mand. Jeg har lige glemt, at der også var shotgun i solgård. Det er normalt, der er jo lille af ting, jo. Jeg ved ikke, om vi nu skal gøre. Jeg gider simpelthen ikke at spille... Jeg gider simpelthen ikke spille Fortnite. Hvad skal vi spille? Vi kan også spille Minecraft eller Need for Speed eller... Nu må jeg simpelthen lige... Hvad skal vi spille? GTA. CSGO. Call of Duty World War. Nu må jeg lige skrive, hvad skal vi spille? Okay, vi spiller GTA. Hej Mille! Den er bønt.
se li olvido, liste de llenamiento. Te tengo que hacer mi moque y tu script, man. Una, la fuck. Pain your gas. Me agudia por fun. Me entera por fun, pain your gas. Me volan veru go fun. Volan veru go veru leo fun. Veru dør fun. Veru knip fun. Jeg har lige opdaget min der er sådan en computer, der er et bundkort, det er sådan, ja, der er et bundkort, og så er der grafikkort, og så er der en, og så er der CPU og sådan noget, og sådan, og så lige for ned af mit bundkort, det er 119 grader, og det må det ikke være, så det bliver højst sandsynligt en kort stream, måske en kort stream, det ved jeg ikke. Eller så ja, så ved jeg ikke lige helt, hvad jeg gør. Eller så bliver den som en time, som alle de andre. Men det ved jeg ikke. Det må vi lige se på. Jeg har fået en vandanmodning. Det var da meget heldigt. Men for nul respons, jeg vil redde hele verden. Jeg vil gerne være kong. Jeg vil gerne have magt og magt og potter, så det sorte indkomst nøje. Der er ikke penge i din bank nøje. Du får chip i din arm nøje. Så lad os bare følge med, for vi alle bliver ramt af de par. Nøje, ja, ja. Men jeg ved, jeg har brug for dem. Nå, nu skal vi se. Men det der har brug for dem, penge, ja. I kan skynde jer at mig. Men hvor langt vil du gå for dem? Hvor langt vil du gå, hvor du lever for? My friends. Nå. Nå, den har jeg også ligeteret for langt, så sådan. Jeg tror lige, jeg havde 13 nye venner om måneden, så sådan. Nå. Nå, spiller vi lige nye. Gentles. Okay. Jeg tror, der var en bil, der var gratis i 25 timer. Ja, men god aften, hvad så? God aften. Jamen, det er god aften til dig. Hvordan går det? Har du haft en god jul? Bare været mega skøjet, eller hvad har den? Mm-hmm.
Skål. Skål på det. I må lige skrive, hvad... Fik en rigtig god gave af en pige. En rigtig dejlig parfume nu. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er. Det er faktisk lidt trist. Så skal jeg finde den. Den ligger et eller andet sted her. Jeg tror, den ligger her. En rigtig, rigtig god parfume af en rigtig dejlig pige. Nævner han selvfølgelig ikke her på stream, men... en rigtig lækker pige. Hi there. This is Bryony from Allen's Rome Productions. Okay. I was told you might be interested in participating in our online. Prøv lige at skrive ned i chatten og se, om I stadig kan skrive. Og hvis I kan, så lad være med at skrive. Fordi jeg skal lige... Men ja, I må lige skrive ned i chatten, fordi jeg håber... Okay. Du har lige skrevet det samme. Det var pisse hyggeligt. Er det rigtigt? Eller bluffer vi? Går. Det var da meget. Vi giver nye spillere for 100 kroner at spille uden indbetaling. Det er ikke noget. Spil nu kun på PokerStars. Hvad er nogen der vil sige noget, vi kan lave? Fanden var det for det her. Nogen der ved noget, vi kan lave? Den her bare kører rundt på tæn. Har vi ikke det? Ej, vi har ikke streak. Hvad er det for noget? Det kan vi da godt have. Min snap står heroppe, og... I må lige skrive, hvis ikke I kan... Jeg kan ikke snakke.
Jeg kan sagtens snakke i telefon, men jeg kan ikke, mens jeg kører, men jeg kan ikke snakke til jer. Jo, selvfølgelig skal vi da det. Det er et godt musik, men det har vi ikke. Men, og min snap står lige her, hvor ikke bare er mig, så er der jeg. Ja. Hvis I er rigtig heldige. Der havde noget, vi kunne lave. Der var den. Gratis bil ind i GTA. Gå ind og... jeg har din... Jamen, jeg ved godt, vi havde streak før, men det var også der, jeg ved ikke helt, hvorfor vi mistede den, det er sikkert mig. Hello, don't say anything. I've got a job. A job that's so hot, I need someone I've never met to buy an ex-government facility I've never heard of. In a godforsaken corner. Goal. Skal vi køre nogle løb, eller skal vi lave nogle missioner, eller... Eller skulle vi... Eller skal vi bare fyre lidt rundt, eller skal vi lave en heist, eller hvad skal vi? Nogen, der har en idé? Mille, jeg ved, du stadig sidder herinde. Hvad skal vi? Skal vi lave en heist, eller skal vi... Eller skal vi... lave en mission, eller noget? Heist? Okay. Den næste heist, der kommer, den klar, eller den går vi ind i. Jamen, lige måde, Mille. Okay, du har simpelthen sat min streak på min, eller din snap på min streak. Pro streamer. Ah! Ja, gør det. Gør hvad? Heist? Eller den næste? Ja, okay. Så. Ja. Den næste heist, der kommer, den går jeg ind i. Det var ikke den. Heist. Ellers skal det bare være en... Ja. Hvad så, Theo? Fuck, hvor er den grim uden at være bag på mig. Skål. Altså, hvis du kalder mig pro-streamer, så er jeg da virkelig værd at tage. Gå nu væk. Hmm.
synes altid, der plejer at være sygt mange hejs. Nå, lad os lige køre over og se, om der er en ny bil. Theo, forresten, der er en ny bil. Nogle piger. Du... Det ved jeg ikke. Men nu ved jeg i hvert fald, at jeg er død. Okay, jeg kan godt lide, at jeg har købt den pistol, men der er ikke. For hvis I spiller 5M, kør det an, hvis I har politiet efter. Altså, god parkeringsplads. Jeg ved ikke, om der var nogen piger, jeg fik min snap, men jeg... Altså, det ved jeg ikke. Men jeg ved da... Jeg ved i hvert fald, der er mange piger, der er derinde. Der søger kæreste op. Jeg må godt lide det der med skyde, som jeg synes ikke, det er så rart. Det er ikke så godt lide. Kom nu. Kan du skrive til mig? Ikke nogen. Kom så. Ej, hvor er den fin! Ah, den fin! Kæft for en lager. Ej, nej, hvor en lager. Kæft, den er faktisk ret fræk, det synes jeg. Der er politibil, hvor fanden kan der en politibil på? Der er sgu da det. Hvad så, hvor mange glæder sig til... den fed... Ja, og den er gratis i min guitar online. Dor, det er mig jo. Idiot, faktisk. Skal jeg se... Godt. Der er sådan en kæmpe idiot, han der. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Nej, jeg har trukket. Okay. Jeg er ikke hjælp. Det skal også rigtigt, jeg døde. Ja. Jeg ved ikke engang, hvad den anden hedder. Det vil du gøre det tjek. Der er med at være en idé. Jeg synes faktisk, det er der. Det er den. I'll bring it to you. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er det. Fucking idioter. Det er ikke en bil, det er. Nej, det er ikke rigtigt. Og så den der gratis også. Jeg
der unicorn eller andet ting. Vi skal da en porno side, er det ikke? Det der, det skal da en porno side. Åh, jeg skal lige tjekke en ting. Ej, okay, det har jeg så... Ej, okay, jeg har ikke været nok på stripklub, så jeg har fået en... Jeg har ikke været nok på stripklub, så jeg har kunne få en pige sådan noget. Jo, okay. Hvis du ikke kan stå der. We've put up a property on Maze Bank foreclosures, and you're just the kind of tenant we want taking it. You'll be starting an underground operation in more ways than one. Log on, click buy, and we're in business. Det vil jeg så lige sige, det er jeg også andre steder. Fan, jeg er jo bare et menneske. Men jeg har det godt. Faktisk lige gøre en ting. Den her. Det er nok noget af det umuligste fjern. Fjern. Den der. Fjern. Fjern. Sådan der. Og sådan der. Det, altså, det var meningen, at... Der skulle stå en sådan live chat, altså ligesom det I skriver, hvis du kommer op på vores side, men det gjorde det. Er vi enige om, altid når man skal tune en bil eller et eller andet, så kører man altid galt lige her, eller lige inden man skal ind. Det er lige præcis! Jeg kan ikke rigtig lave noget, men der... Jeg kan faktisk blive ret få, synes jeg. Så tager lige den der forbomber der. Det kan faktisk blive rigtig fed. Hvis man har pengene og level til det. Få ubegrænset musik til en utrolig pris. Skynd dig før det er for sent. De næste par dage kan du få premium for kun 9 kroner de første 3 måneder. Så kan du springe over de sange, du ikke rigtig gider, og kun lytte til dem, du er helt vild med. Er du klar til premium? Tryk på banneret og prøv 3 måneder for kun 9 kroner. Det er forskel. Neon. Og du betaler 5.000 for 2 klemmer ude i enden. Ej, det var måske lidt kaldt nu. Det er jo en julebil. Jeg går lige det der Christmas. Så får man også sløjfen åben på. Efter jul, der tror jeg, tager den væk. Måske, jeg ved det ikke helt. Nu skal også bare være lidt sundt. Det er fedt, det der. Det er nogle gratis. Det er sødt, og det er jo... Det skal gøre en lille bog. Vi mindre.
betaler 5.000 på den, eller det er... Er det grimt derude foran det der, hvor der ikke er forskærm på, eller skal jeg beholde det? Bulletproof tires, det er der allerede. Der er der allerede bulletproof tires, nej, det ved jeg ikke. Er det grimt derude foran, det må jeg lige spørge mig om. Eller det spørger jeg jer om, men lige svare på det. Er det grimt det der? Er det grimt, eller skal jeg bare beholde det? Til i morgen. Det er når man virkelig gider sig. Tak til jer. Skal jeg beholde det, eller skal jeg tage det væk? Så jeg har råd til at tage det væk. Okay. Det er faktisk okay fed. Jeg har råd til at tage det væk. Det er fint. Okay. Så beholder vi det. Så kører vi ud. I det fri. Lad nu være med at ringe. Nå, jeg skulle lige lave en heist, ikke også? Theo, du keder dig for meget. Hallo, giv lige. Jeg skal kraftedeme ikke være pilot. Det kan jeg love dig for. Jeg skal fandme ikke være pilot. I går, så gjorde hun ikke havde undertøj på. Hvor er danser? Jeg ved, om du er dansker. Jeg vil faktisk lige se en ting. Nu flyver I væk.
Selvfølgelig kan jeg da ikke skifte sang. Check up a continent, let's go check. So, you're moving on the plane. It's at McKenzie Airfield. Logistics are as yet undecided. Go in how you like, but go in with a good supply of ammunition, armor, and maybe even explosives. It's gonna get kinda heavy. Like I said before, the airfield is under Vago's control. They're using the plane to make trafficking runs across the border. That means it's already set up to take Reshkovsky out of the country. Limited radar visibility, plausible cover story. It's perfect. Don't let the fact that there are a bunch of angry drug dealers waiting for you affect how you go in, or actually do. Check. Some more background on the Vagos. Okay, globalized, multinational, decentralized criminal network. Their principal interest is in drug trafficking, but they've diversified into mid-level distribution, end-user sales, and trafficking other contraband. You get caught with a kilo of coke, they throw the punch. Nowhere. You're caught with a quart of capybara semen, it's a slap on the wrist. Most of the Vago's upper management is shot callers, if you like, are already incarcerated here in the States and throughout Central and Latin America. They run the network on cell phones, and it's a relatively flat hierarchy at the top. So if you cut one head off, there's six more waiting to bite. Not that I want to dismantle any criminal networks. Then we're going to screw up into the fucking trailer bombs. Criminal homework. The prison angle's going to help us. That's just going to balla there. Pop. Hvad så, er det en god livestream, jeg laver, eller er den bare totalt skrald, eller hvad er den? Ærlig, hvad fuck er det her? What? Hvad fuck er det her? Pause. Gå på omme TV. TV, nej. Nej tak. Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har den. Hvorfor har jeg den? Det ved jeg ikke. Hvad er det her? Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke kan blive skudt. Hej. God damn.
please. Det var da faktisk lidt utroligt. Jeg synes faktisk, de skyder lidt hårdt, de der. Det var ikke helt så godt, det der. Prøv lige at lave den om. Nej. Den var ikke så god. Nå ja, den er rigtig god. Tak for det, Mille. Det sætter jeg rigtig stor pris på, og lyden er ikke for høj, musikken er ikke for høj. Et eller andet. Noget jeg kunne lave om, et eller andet. Whatever. Der er ikke noget der, eller hvad? Den gør han bare for dig gengør. Det var da meget heldigt. I think that's all
Okay. Hvad der skinner. Jeg vil lide som en vinder. Det er mig senere. Ikke rigtigt, jeg hører det. Elsker når man ikke har Spotify Premium. Lala coca la taco. Expect sustained resistance. Maintaining the integrity of the plane is the priority here. Don't rush this. Nej, vi kører faktisk den anden vej. Nej, vi skal skynde os lidt. Looks like a shit show down there. Clear the airstrip before you think about taking that bird into the sky. If the plane gets shot up, we're back to Alpha. Keep it up down there. The more noise you make at the airstrip, the more plausible the cover story becomes. Det er bedre end ingenting. Oh no! Hvad ever, bror? Hvad så, kæver? Hvad så? Hvordan går det? Har du haft en god jul? Få nogle gode gaver? Boy! What the fuck are you doing? Hvad laver han? Det var da irriterende. Stoppede han det bare? Hmm. Savner dig rigtig meget, og jeg kan... Ja, og hvad så, kæver? Altså... Hvis... Ja... For mere nak end et halsterklæde. For mere røv end et cykelsæde. For mere papir end en tus. For jeg er på charterben, og du er i sommerhus. Bobler i mit badkar, ingen brud. Men vi får hellere råb helt skruk. Men skal du varme mig, skal du vaske hænder? Skal du kysse mig, skal du vaske hænder? Køb din lejlighed og lag den på min finger. Hun tænker på mig, det samme gør hendes veninder. De som min kæde, for de står der og blinker. Snak med min manager og ring lidt senere. Hverdag, hverdag, hverdag. Ever, bror. Kan jeg ikke stå her? Stil den herovre. Au, for helvede. Og en kaktus.
Den er ved at være død. Så han ikke lige giver mig et sekund, jeg har ikke mere ammunition eller sådan noget. Vi er to af, men jeg har været der. For helvede er min bil han. Smadrer han synes den. Gør den i vandet. Nu vil vi se. Fuck, jeg blev sur, hvis han har kørt den i vandet. Morse Mutual Insurance, how can we help you? Idiot! I think we can do that. Jeg synes, det er ærligt fuck idioter, der bare springer folks biler. Er vi enige om det? Det er, synes, det dummeste at gøre. Så kører vi bare rundt på Versailles, som vi lige selv har stjålet for en anden. Det er da sjovt. Ja, ja, det er sjovt, når det går ud over andre, men ikke over sig selv. Det kan godt være, det er sjovt for andre, for dem, det ikke går ud over. Hvad er det der? Jeg min knald... min... Jeg tror ikke, jeg kan komme derind. Jeg tvivler lidt. Så må jeg jo bestille min bil. Jeg synes faktisk, det irriterer mig ikke med at lege med kanonslag. Uden politiet blander sig. Se, det er jo bare store kanonslag. Til hvad det egentlig så godt, bror, det vil jeg gøre. Til hvad det egentlig irriterende at bo i, at bo i Gørlo. Der er fucking mange kanonslager. Jeg ville synes, det ville være fucking nederen, bare komme sådan en brav hver evig sekund, altså. Ej, det gør der nok heller ikke, men altså sådan. De er i hvert fald høje, vi kan i hvert fald høre dem ud ved os. Så synes jeg i hvert fald, det er højt. Og man kan høre det sådan 6 km væk. Eller hvad der er. Der er 6 km fra mig til skolen, så der er vel nok en del. Der er vel, hvad er der sådan 6-7-8 km eller sådan noget. Ej, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvor de blev færdet i. Og højst sandsynligt op ved basen, tænker jeg. Så, der bor... Jeg har fået nogle rigtig gode gaver. Jeg har fået
Jeg har fået den her parfume. Den er fucking god. Den har jeg fået, så... Og så har jeg fået penge. Og så har jeg fået sådan en her. Det er sådan en så hvis man har et eller andet anlæg eller sådan noget, så... Så laver en... Så kan man gøre det Bluetooth. Og så har jeg fået små blå. Det fik jeg af min søster. Den skal faktisk heroppe og stå. Sammen med den anden. Så fik jeg strømper af min mor. Det ved jeg ikke helt. Det er strømper. Man har altid brug for strømper, har man ikke det? Og så har jeg fået den her. Og så har jeg fået den her. Og så har jeg fået en hel masse penge. Så og så skal jeg købe en ny seng. Men det er nok mest glad for, det den her. Og det er en rigtig smuk pige, jeg har fået den af. Det vil jeg lige sige. Og det er ikke min mor. Hun er også smuk. Men det er ikke min mor. Lidt smukkere end min mor. Ja. Lidt smukkere end min mor. Lidt meget. Men jeg elsker dem lige meget. Så det er i hvert fald en pige, jeg elsker rigtig meget, og så... Så har jeg måske sagt for meget, men det ved jeg ikke. Det må hun så selv bedømme. Der er fandme varmt herinde. For helvede til, du keder dig for meget.
Har du bolle? Nej, kære, det har jeg ikke. Jeg har ikke bolle i min seng for meget. Jeg ved ikke helt, om jeg skal have en seng endnu, fordi at... Men en af lamellerne, det er faktisk flækket på min seng. Så det er nok tid til, at jeg skal skifte seng. Det var sådan 2010 eller sådan noget. Ej, det var... Sådan 2010 eller sådan noget, jeg fik min. Går du ikke på om til... Jeg overvejer det lidt, fordi jeg magter heller ikke spille guitar mere nu. Jeg skal lige finde ud af noget, som jeg kan. Sådan op, så... nu. Den her ligger lige lost. I kan lige kigge på, hvad spil jeg har og sådan noget, så ja. Så kan I lige se jer. Så godt, så rigtig godt til dig også, Kæver. Så, men jeg skal lige ud og pisse, og så kan I lige se, hvad for nogle spil jeg har. Og så kan vi se, om vi kan spille dem, eller vi skal spille noget andet. Og jeg ved godt, der ikke er... Men det har jeg lige slettet. Jeg har lige slettet min baggrund, så... Men jeg smutter lige ud på... Ja. Kan ikke forstå, hvorfor de panser kigger på mig. Måske fordi jeg ligner en, der gemmer noget min underbukser. Det er stress, men ingen paranoia. En rullebombe, så der gør mig så... Hold, den er med, hvor kan jeg wave? Jeg kom så crazy. Balken er sørg for, det pumper, pumper. Jeg kommer til at dumme. En masse dukker. Det her en stoppe med masser kog på sig. For en guffer, for dufter. En af dem også, men selv på en onsdag. Om til torsdag, fredag, lørdag. Op til de klods, fuck at døren af. Nu er det Mosh pit. Er I uden af kontrol? Lav mosh pit. Hey, mosh pit. Mosh pit. Er I uden af kontrol? Lav mosh pit. 1, 2, 3, mosh pit. Thank you.
og alle jeg med, de har det godt. Jeg plejede ikke at have noget, men jeg fik det, jeg gav aldrig op. Lige meget hvor vi går, er der altid meget snak om os. Men de vil altid snakke, når man har det godt. Designer sidder på mig, som det skrædder sig. Hvad så? Aha, bring. Skål. Jeg skal ikke køre hjem. Skål. Hvad skal vi spille? Hallo, kom nu. Jeg nytter næsten ikke. Giver jeg faktisk næsten ikke om sluk stream nu, fordi den er kørt en time og 19 minutter. Skal vi se ham. Så kan jeg se, hvad jeg har i min computer. 117 grader er mit bundkort. Det er ikke så godt. Og mit grafikkort er 44 grader, min CPU er 41 grader, min harddisk, en af mine harddisk er 35 grader, den anden er 32, og den anden den er 31, tror jeg der står. Aldrig giv dem snak, de kan høre på. Bror, men når de tripper, du kan ligge på. Luk dig selv ind, ram et beat, de kan dø. Og med TV. Jeg ved godt, det er hårdt de her dage, bror. Vi skal nok se bedre okay. Tider, ligesom vi sagde, bror. Skal lige se, hvordan der bliver. Vender din vej, så vender vinden med dig. Fordi shababs, de til låns, du må finde din egen. Du hopper højt, men bare bliv væk. Dengang du var nede, havde I let ved at kigge væk. Så nu er det tid til din egen ben, sat, så det helt. Du kan se, at abonnere på din kanal. Skål. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal gøre nu. Blå blik i nakken, og du ender som de alt gjorde. De kalder sig venner, veninder, men kender ikke til en venner. De kender ikke til problemer og en sjæl, men jeg ser det gode i dig. Du er ikke Montana eller Chapo. Bror, men det er ikke fint, bror, men tro mig, du ikke rambo. Hold din nær, du er ikke en, de kan trampe på. Du er ikke en, de får ramt på. På toppen igen, når falske mennesker, de glemte dig. Fyldt med slanger bag din ryg, indtil du topper igen. Og aldrig lyt til dem, for nu er det tid til din egen ben. Sats er det helt, du kan stjæle eller ej. Når de vender ryggen til dig, og du står på din egen. Kom problemer uden bilen, du er alene hele vejen. Jeg har ingenting at sige, hvis de ikke er med mig. Du kan hen, vej, shit eller ej. Hey, yeah. Hvad gør det der? Der var en, der ikke var kæmpe. Den der var der ikke kæmpe. Det endte. Oh my. Så laver vi lige en ny session. Stjæl eller ej. Hent mig, stjæl eller ej. Hent mig, stjæl eller ej. Ja,
Sådan der. Kiko. Kiko? This is your name, ja, Kiko. Rappo, rappo. Lang bare vil gerne gå. Lå, lå, lå. Det er pisse, jeg tænker, for jeg kan ikke få cam på, jo. Fordi jeg har med også mit cam til der. Ah, men så kom der også så. Balle. Svær på, rar på. Bare vil gerne gå. Theo, kan vi ikke sige, at det laver jeg på en anden stream i morgen eller sådan noget? Så skal jeg til at sætte det op, og så skal jeg have mit... Så skal jeg have mit cam til at blive sat op. Så skal jeg have mit cam til at blive sat op til... til det. Og det har jeg ikke endnu. Så det bliver nemmere, hvis det var, at jeg lavede det i morgen eller et eller andet. Skål igen. Nogle idéer om, hvad vi kan lave. Det kan vi slå det til. Jeg har det her spil her. Der er Battlefield og sådan noget. Goat Simulator. Call of Duty, World War. GTA Sankt Andreas, og sådan andre spil. Se hvad jeg har her, så må jeg lige se. Jeg har også Farming Simulator. Spil Goat Simulator. Okay, spiller Goat Simulator. Og jeg fik faktisk også et gavekort til GameStop på 200.
Nå, jeg skal lige Okay, det var... Ja, der er ikke en skid på det der vindue der. På klem. Nå, jeg skulle lige finde den der Steam code der, for vi kan komme videre. Fuck, hvor er det skidevarmt, mand. Spiller Goal Simulator. Skål. Jeg skal nok lige lave det om. Bare lige. Sådan der. Det er varmt. Jeg
Skal vi ikke lade gøre, så vi er fucking OP. Sådan der. Så. Og ja, lad være med at spørge den strus, der går på... ...på stier. Bare lad være med at spørge. Skål! Hov. Jeg ved ikke, hvor spændende det er at sidde og se mig spille Goat Simulator. Jeg synes ikke, det er så spændende. Det var rigtig højt, synes jeg. Jeg synes, det var rigtig, rigtig højt. Fuck, det var højt, det der. Fuck, det var højt. Det var virkelig højt. Jeg lige hørt, der er kommet en ny update på Goat Simulator. Det... det er lækkert. Hvad er lækkert? At det var højt? Det er kærligt. Jeg ved ikke, hvad du mener. Kærligt. Kan vi ikke lade opdatere? Det gider jeg simpelthen ikke vente på. La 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 la. Kærligt. Ja, kærligt. Hvorfor er det kærligt? Hvad er kærligt? Wow. Og husk, min snap står lige herop. Det gør den så ikke. Min snap står lige herop. Så gå over 18. At min snap
spil FS17 Farming Simulator 2017. Ej, det kan du love dig for, at jeg gør. Ja, hvis I alle sammen synes, det er så... Theo, hvis du synes, det er kedeligt, mand, så må du komme ind med noget, vi skal fucking spille, altså. Kom. Vel spil. Gider jeg ikke. Okay, jeg tager lige den mod, jeg gerne vil. Der. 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 Ja. Din de her tre spil. Hvad skal vi... vi tager det der ikke. Hvad tager vi det her? Det der. Altså... Vi kan også gå så langt og sige HTT1. Hvis jeg ikke smadrer min computer inden. Nu må du ud med mig lige. Til 4 dages vild fest i sneen. JBL giver dig og en ven chancen for at komme med fish, VIP's skitur til Valso. Hvad er det, på? Magnus og Myggen. Vi spiller kraftedme ikke Magnus og Myggen. Det... Jeg vil faktisk gerne spille Magnus og Myggen. Men jeg kan ikke... Jeg kan ikke køre det. Magnus og Myggen. Jeg vil rigtig gerne. Så er jeg nok også den første på hele dansk YouTube, der spiller Magnus og Myggen. Altså som livestream i hvert fald. Anden end Magnus og Myggen. Kom så. En af de her tre spil. Til at skove Call of Duty eller H1Z1. Kom så. Du vil høre om reklame er tilbage. Sådan der. Når vi ved det godt, sent i seng og tidligt op. Kom så, Theo. Alle, skriv. Alle jer tre, der sidder og ser med. H1Z1, okay Theo, du er den første. Vi spiller H1Z1, simpelthen. Ved at nok er nok. Alle ved at nok er stort. Når udfælder vi nok. Når udfælder vi nok. Ej, vi skal gå mountain ikke, det håber jeg. Det er meget vidt. Synes jeg. Det er meget vidt. Meget vidt. Ikke den starter mange som lige. Ej, starter hovedet til det. Skål! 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 Det er ikke for små børn. Kom nu, mand. Nå, den var allerede der. Nu jeg ved det godt. Sent i seng og tidligt op. Nu er jeg enkelt på. Ikke tænk på. Nu jeg kommer på. Ikke tænk på. Ved jeg nu, hvor nok er nok. Til skov. Kæver, jeg sidder og spiller højt til det. Jeg tager 3-4 games af det. Jeg kommer ind på, om jeg kommer op på tredjepladsen alle gange, altså. Regningen skal betales, så vi herude for dag.
la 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 Så vi herude fra dig. Så 19. For jeg stoler ikke på andre end mine brødre. Jeg får vandene fyldt med det har faktisk. Men det er 19 over det hele, så fuck at være ven og hold mig det indbrud til. Og hvis du kalder det for brug. Hvad er det for et spil, det står lige der? H1, Z1. Jeg har tjent. Jeg holder min bror, det er en vigtig ting. Hvis der sker noget værd. Når tiden den er inde, bliver du sigtet og dømt smidt bag lås og slå. Vi er aldrig alle. Hvis der er et problem. Loyalitet blandt brødrene. På ID, er du på ID? Så lad os lige holde sammen, vis dem hvad vi kan. Hvad vi kan. Overtage hele lortet, ingen sympati. For de svag, der stak af, da det galt. Homie, hvor de hen? Hvor de hen? Lad være at kalde mig bror igen. Jeg har lige en besked, som jeg lige skulle sætte, om der var nogen, der smørte os. Men husk at trykke abonnere, så burde I komme op på skærmen. Hvis I ikke gør, så så gør I ikke. Men men ja, I burde, hvis I trykker abonnere på den, trykker abonnere. Så så burde I komme op på skærmen lige de her, de her, de her. Det står nu til der, der. Ja, det. Jeg synes, det er lidt. Kan du... Sikkert ikke.
har ikke tid til at se, hvad du skal lide. Det er der kun 15 tilbage. Der er mange skyld, der er helt afsigtigt op. Det er ikke noget klart, det er pludselig, men huslig. Det synes jeg også, det er en rigtig god sang. Så vil jeg faktisk ikke have hørt. Men nu er det faktisk en playlist, jeg bare har på repeat egentlig. Så når vi har hørt den hele igennem, så har vi hørt den ret mange gange. Der er en, der var drømme til lus her, synes jeg. Disse er den bedre, der går forbi bag dem, min bror. Jeg har stadig nede i dem, jeg har stadig min easy dream, min bror. Stigen den er lagt, den er iskold, ikke som de andre, de snakker på. Jeg kom på 9. pladsen. Ingenting på OG, på OG, på ingen G, på endnu, men på en dag. Skål! Det er jo Fortnite. Nej, det er ikke Fortnite. Det er tæt på. Men det er HTTP egentlig. Fink, det bliver brægt en af det, som vi har det. En af dem, som så vi gør det. Dem så, så vi gør det. Nej, dem har den, så vi har det. Om lige til den, så Frankrig. Den er fremfri. I så for en ting. Min bror. Rock derude, min mor. Han transen. Han er bragten. Og jeg har taget en gang, der er en gang, der er en kron. Ja, du ved, han må bare blive her. Kron. Hej! Eller har hun set med, eller ser hun med? Har hun set med, eller ser hun med? Vi har det...
Dem så vi så vi har det. Næben. Nå, øv. Det kunne du godt lige have skrevet, altså. Vi er på toppen. Vi er på Skies. Nu tænker jeg for retning. Længe ting, det bliver bragt. Let's go! For Paramount Pictures. I'm gonna call you Bumblebee. Den 3. januar. Is there anyone that can help you? Oh, me. Vil hans historie blive fortalt for første gang. Bumblebee, you must protect Earth and its people. We have a common enemy. Don't run! Do not run! She ran. This is how we stop them. You've got me. Bumblebee. I biografen 3. januar. På planeten Saturn regner det med diamanter. Er det rigtigt? Eller bluffer vi? Prøv dine pokerevner helt gratis på PokerStars. Vi giver nye spillere for 100 kroner gratis spil uden indbetaling. Det er ikke bluff. Spil nu kun på PokerStars. Men hvad sagde din mor så, da hun da hun så med? Synes du bare, jeg var totalt god, eller hvad? Eller... ja, det har jeg. Fordi hun... ja, det har jeg. Men jeg kan da godt, jeg kan da godt gøre, så jeg gør, hvis det er. Freja, nu kan du adde mig igen. Min snap står deroppe igen. Oh my god. Oh.
stille til at aldrig glemme for andre i den world. Der er stadig lang vej til at stadig lang vej til, hvor man gør ved et world. Der er folk, der ikke ønsker at gå for andre, har mig lang fra den world. Sådan der. Så Freja, nu er vi vende igen. Jeg er ikke dårlig som Natasha. Mika Dashian. Så det skal være. Ej, jeg glemte det. Altid i gang, du ved, jeg gør min ting. Hvis du også er på, så bevis det. Du siger, jeg er ikke den eneste ene, der prøver at være den eneste ene. Det var meget højt, synes jeg. Hvad var det, jeg skulle spille nu? Cisco? Kom over. Nu er det bare, kom over. Hvad? Jeg bliver nødt til at sige det. Det har været rigtig hyggeligt at streame for jer. Men jeg gider ikke streame mere. Ej, jeg magter simpelthen ikke streame mere. Jeg skal også lige snakke med en. Håber jeg. Hvis hun gider. Svar lige. Snap lige til mig. Men vi har streamet i 2 timer og 1 minut. Og jeg streamer højst sandsynligt også i morgen. Hvis jeg ikke skal noget. Det skal jeg højst sandsynligt ikke. Så ja. I må hygge jer. Og så. Ja. I må hygge jer.